Goddag, vi kommer fra Ekstra Bladet. Vi vil gerne høre dem. Hvordan foregår det med at blive lukket ind her i de danske diskoteker? Du kommer på PBS. Jeg skal nok censurere dit ansigt. Ja, kan se på dig, du kommer på PBS og du stopper med det der lort. Ja, men det. Jeg kan se på dig, du kommer på PBS. Jeg har det fint. Det har vi alle sammen. Jeg har det fint. Ja, det kan jeg se. Fuld mand på, og Karl Mark og helt lortet. Nej, det står skal det som mig som lidt. Nej, jamen jeg er også okay. Jeg er også okay. Hallo? Ja, jeg står ude på en lille bar herude. Jeg er også okay. Ja. Jeg afbryder lige en gang her. Ja? Selvfølgelig skal han snakke. Jeg er lige ved at... Undskyld, jeg er lige blevet antastet. Jeg forstår det simpelthen ikke. Det er ikke... Hov, unge dame. Det er meget lidt fint og bad. Vi skal bare hygge os, ikke? Jeg er da fuldstændig ligeglad. Med? Hvad? Baller over for... Jeg er da fuldstændig ligeglad. Det er også sådan her. Som de kommer. Vi skal bare så til, når min søster kommer. Fordi at hun... Hvis Søs Bjerre? Nej. Hvis Søs Bjerre kommer, så sig det lige. Min søster Fransen, hun vil altid være ærlig over for mig. Min søster, Camilla Fransen, hun vil altid være ærlig over for mig. Ja, Søs Bjerre, ja. Nej. Søs Bjerre, hun er syg i hovedet. Hvis jeg laver sådan sådan alle mine så de prøver lige bare på. Ja, jeg prøver bare at stikke en skytnæv. Jeg er fuldstændig glad. Så er der omkring til. Ja, det gør bare det. Jeg er ligeglad. Det er helt i orden med mig. Tag bare min søster. Hvor er hun? Jamen, hun er inde på natcaféen. Hun har taget en fridag for den grund af jer. Er det hende, der kommer der? Nej, hun har været der før jer. Så det skal I ikke tænke på. Bare filme, som I har lyst til. Hun har været der før jer. Ja, det er med Ekstrabladet. Jeg kommer fra Ekstrabladet, så bliver nødt til at filme, hvad det er, de konstaterer. Jeg er fuldstændig ligeglad. Hun har filmet, som I har lyst til. Altså, Ekstra har der været der før, da jeg. Det skal du ikke tænke på.